Ja, men jeg kan ikke helt finde ud af det der. Ja. Nej. Men det skal han have lært. Ikke også? Hvad ser du? Ja. Hej. Ja, du hygger. Jamen prøv at se. Ja, ligger du og sover? Ja. Du hygger, hva'? Har han troet, du sov? Yes, man. Ja. Helt nerver til. Jeg har ikke. Og man har taget jernstangen dernede. Fem minutter, hun styrer det pis. Ja. Skal hun lige ned og se, hvad de laver dernede. Gider du ikke mere? Skal du have hjælp? Ej, hvor du bare god, Liv. Det er helt vildt. Ja, det kommer fra mor. Hvad for det? Ja. Op igen. Du har lavet et styrt, der er værre. Men det er noget farligt noget, ikke også? Skal vi ikke lige spænde jakken også, så er det måske nemmere. Og den er ikke klar over sådan rundt. Helt på puste. Ja, men du cykler også bare på den farlige cykel selv, hva'? Men jeg har nogle fjernstykker.
Ur? Ja. Jeg laver 5 ude i haven. Lige hjælp hende i gang lige først. Nå, det gjorde hun selv. Aha, så rejser vi der bare op igen. Du er rigtig dygtig. Og ved du hvad? Far han ville det også rigtig mange gange, men jeg har lille. Så vil jeg med jakker. Ja, det kunne godt være, du måske lige gjorde. Eller mor. Hvad? Eller mor. Om det er mor? Eller mor, Ja, måske ja. Ja, mor. Ja. Du er bare dygtig, Liv. Pas på. Ja, far var bange for, at du kørte ind i det stativ, ikke også? Du ved godt, du skal sætte fødderne ned, så du ikke vælter. Nu synes jeg nemlig, du er lidt fjollet, fordi mor kommer ud, tror jeg. Kom. Og slå. Men du er bare smadret dygtig, Liv. Du skal køre lige ud lige først. Kom der, så kan du dreje. Min buffelofer. Åh. Din buffelofer. Aha. Åh. Er det fint, hvad Ludvig? Fars hund, ikke også? Fars allerbedste ven. Er Ludvig? Ludvig? Ja. Jeg skulle lige ved at få en golfbold lige i hovedet. Så Ludvig han skulle lige til sat. Vi er ude en tur på golfbanen. En af hans sidste ture. Ludvig. Nej, det var
Nej. Ikke løfte, Liv. Liv. Hvad siger jeg? Lad lige være, du er sgu da belastende. Det er så Lisbeth Madsen, vi har, der sidder her. Skal jeg smadre det kamera? Smil, du er på. Nej, Liv, hun kan rende udenom. Du skal slet ikke løfte på hende. Nej. Trine! Du kan ikke løfte, det var. Hvad siger jeg? I har... Hvad vil den? Nej! Trine, prøv at filme. Er de venner? Det ved jeg sgu ikke. Nå, det er godt. Ej, pas lige på, Liv, når Lærke står der. Nej. Liv! Hold op! Trine? Trine? Altså, Bare lige her. Kom nu! sidder på nakken af den, du jo. Ja, meget godt. Jeg har noget korsat, ikke også? Det var du. Det kan være rigtig godt. Jeg kan ikke have mit ben her. Nej, jeg kan godt. Ja, så er man kan holde styr på kjoler det hele. Ja, det er ikke sådan nede i julen. Nu skal du ikke sætte dig imod, når du skal tisse sig ud. Brian. Det er bare trælsrummet at filme. Kommer du nu igen? Ja, du kan bare gå ud. Ja, der. Ja. Som kom til Trines konfirmation og kom til festen her. Vi håber, I vil nyde, at vi for jer kan byde, og ønsker, at vi sammen her en dejlig fest så får. Så Trine, hun kan mindes den i mange, mange år. Ja, det er mange minder fra du var lille, og nogle kan vi huske, som vi synger om i dag. Du sidder her så roligt og glæder dig utroligt. Du blev jo konfirmeret her i Elling Kirke, ja. Og der er mange gæster, som vil fejre dig i dag. Og den anden juli, du kom til verden her. En dejlig pige fik vi, og som alle har så kære. Familien kom og kiggede, og der blev dikket, og Trine gik fra ham til ham, så trygt ved moders far. Men hjemme hyldede du så højt, så far han lavede larm. Da du var 2 år gammel, en dagpleje du fik, og vi var meget spændte på, om det nu også gik. Du fik en plads så herlig, og det var så kærlig. Det blev dit andet hjem fra dig, og nyder det i dag. I paraden, som gæster der i venners lag. Du kom i børnehave, der hyggede du godt. Din fætter var der også, og du hjalp ham nok så flot.
Når I skulle ud og lege, hvor Trine hjalp mig. For tøj jeg skulle sætte venter, ingenting var glemt. Så Tille